Buddhismens indflydelse i Asien under Alexander den Stores tid til det første århundrede. Det glæder vi os meget til at høre. Værsgo. Tak. Ja, jeg hedder som sagt Simon, og i mit speciale beskæftigede jeg mig med hellenismen. Og som det også kommer frem her, jeg har bestemt hellenismen i Asien. Og der er et kæmpe stykke materiale omkring det her, så jeg har valgt nogle nedslagspunkter, så I kan få et indblik i, hvad jeg er nået frem til resultaterne. Og hvorfor jeg har valgt et billede af Buddha til forsiden, det kommer jeg ind på lidt senere. Men til at starte med kan jeg jo tage min problemformulering, som ser sådan her ud. Og den hellenistiske civilisation har haft en meget stor indflydelse på europæisk kultur, historie og religion. Og det kan være for eksempel videnskab, filosofi, kunst, arkitektur og selv i det danske sprog er der en stor påvirkning, som kommer igen i flere perioder i løbet af europæisk historie. Men i den hellenistiske periode, der bevægede grækerne sig stort set kun østpå, med meget få undtagelser. I erobrede de og bosatte sig primært i Asien, i Mellemøsten, Iran og Indien. Så derfor har jeg stillet mig det spørgsmål. Har der været en lignende indflydelse på Asiens religioner og kulturer, som der har været det i Europa? Og for at finde ud af det, så har jeg været ude og se, ikke personligt, men så har jeg set på, hvordan hellenismen så ud, når grækerne kom langt hjemmefra. Og lige for at give et overblik, så får vi et kort over den hellenistiske verden. Det vi ser her er det østlige Middelhav, Mellemøsten, Iran og Indien over i det højre hjørne. Og det her er stort set resten af det imperie Alexander den Store, han efterlod sig i 323 før vores tidsregning. Og farven her indikerer, hvordan hans generaler endte med at splitte op efter 40 års borgerkrig. Oldtidens historikere og nutidens myter fortæller os, at grækerne bosatte sig i ret stort antal i det her imperie og grundlagde byer og bosættelser. Men der har været sådan en ret stor tvivl fra moderne historikere om, hvorvidt det egentlig har passet. For man har ikke rigtig fundet de her store byer andet end at der er en masse nyere byer, som hedder noget med Alexandria, det kan være Kandahar, som har sin oprindelse som et militærfort. Men hvor har de her byer egentlig været? Det område, jeg har beskæftiget mig mest med, er herovre i Afghanistan, som på det tidspunkt gik under navnet Bactrien, og Indien. På det her tidspunkt er grækerne kun lige nået til Indien og var nødt til at vende om på grund af myteri i Alexanders hær. Men senere hen, så nåede de faktisk endnu videre østpå. Som sagt, så har der været lidt tvivl om, hvorvidt den hellenistiske tilstedeværelse i Asien overhovedet er særlig stærk. Hvordan har de kunne påvirke nogen som helst mennesker, hvis det eneste, de lavede der, det var at føre krig andet end at slå folk ihjel, selvfølgelig. Men i 1961, der tog den daværende afghanske konge på jagt oppe i nordlige Afghanistan, og så fandt han resterne af en græsk by. Og den giver et rigtig godt eksempel på, hvordan det hellenistiske liv har været ude i randområderne. Det er en by, der fik navnet Ai-Khanum, som ligger her omkring. Og der kan I lige se et billede her fra udgravningen fra 60'erne. Og det her, der ser vi byens grundfundament, som har været meget velbevaret. Det giver nogle rigtig gode idéer om, hvordan bosættelserne har set ud. Og noget, der har været af stor interesse, er, at mange af de sociale institutioner, som man har fundet i middelhavsområdet med de græske byer der, også har været med derovre. Der er blandt andet et stort græsk gymnasium, et stort idrætsanlæg, hvor der også har været en tilhørende filosofisk skole. Dette bliver blandt andet afsløret af nogle inskriptioner, man har fundet, som fortæller om, hvad der er foregået der. Men man har også fundet et amfiteater i størrelsen af noget, der kan have plads til cirka 5.000 tilskuere. Det er et teater, der kan måle sig med selv det, der findes i et udenhavsområde. Det er et kæmpestort område.
Udover det har man også fundet huset og andre former for bebyggelser, som minder meget om det, man også ser i Grækenland og den græsk-romerske verden, som der kommer senere hen. Og man har fundet masser af genstande, som vidner om den hellenistiske karakter af den her by, som f.eks. de her. Og noget, der er karakteristisk ved bygningerne i den hellenistiske verden, det er søjlerne, der bliver brugt der. Og i Aichanum har man også fundet søjlekapitalerne, som den her, som er lavet efter den korintiske orden, som er en af de tre hovedordner, der bliver brugt inden for hellenistisk arkitektur. Og man har også fundet statuer som den her, lavet enten i marmor eller stuk, som også fortæller noget om den kunstneriske retning, som skulptøren har taget i det område. Og de minder alle sammen i store træk om den kunstart, der også blev fundet i den europæiske del af området. På det religionsmæssige plan, der har man også fundet små idolfigurer. Det her forestiller blandt andet den græske gud Herakles, som i det her tilfælde er kendetegnet ved sin muskuløse krop og hans våben, en kølle. Sammen med det har man fundet nogle meget vigtige inskriptioner, som vidner om, at indbyggerne der har været i kontakt med middelhavsområdet, på trods af, at vi er 1000 km fra det græske hjemland, så har man stadigvæk en idé om, hvad der foregår derhjemme, og en idé om, at give udtryk for, når man går på hovedgaden med de særlige offentlige inskriptioner, hvad det er, vi har med at gøre. Blandt andet har man nogle særlige filosofiske regler, der er kopieret fra Delphi, som er dukket op her langt, langt væk hjemmefra. Der har kørt en tendens i beskrivelsen af de gamle grækere som værende grænsende til det racistiske. De har sat en stor ære i at være grækere, og de har i hvert fald ikke kunne lide de andre, som gik under det fælles navn barbarer. Selv en højtagtet filosof som Aristoteles brugte lang tid på at beskrive barbarerne som værende underlige i forhold til de ædle grækere, der var ædle hvor som helst de kom. Og derfor kunne man forvente, at når man nu har så stærke hellenistiske træk i det her at man tager holdt fast i dem. Man har også fundet tendenser i, at grækerne der har taget imod den lokale kultur, hvilket man kan se på den her sølvplade blandt andet. Den har nogle særlige figurer fra blandt andet græsk religion, men også fra andre typer. Blandt andet kan man se guden Kybele i en stridsvogn trukket af løver, som er et motiv, man også ser på Attis reliefer fra Anatolien. Og i toppen der har man en figur af den græske skulptør Helios. Og de står over for et alter, som andre har sagt ligner det, der også findes i de zoroastriske templer. Ja. Så på trods af, at man har nogle meget stærke karakteristiske træk i den her by, har man også fundet nogle eksempler på, at grækerne ikke har været helt så fremmedfjendske, som de nogle gange bliver lagt ud til at være. Og som jeg sagde før, at Alexander den Store, han nåede kun lige til Indien, før han nåede til at vende om. Men grækerne i Baktrien erklærede sig selvstændige fra det imperie, de nu blev en del af, og dannede deres eget kongerige. Og fra Baktrien angreb de Indien, hvor de også oprettede nye stater. Fuldt ud på samme måde, som de gjorde her med sociale institutioner, græsk sprog, græske guder og græsk filosofi. Og derfor finder man i området omkring det nordvestlige Indien mange eksempler på den hellenistiske kultur, som dukker op løbende med arkeologiens fund. Som f.eks. den her vægtplade. Og den er altså fundet i grænseområdet mellem det nuværende Pakistan og Indien i det første århundrede. Og den forestiller den græske gud Herakles igen, med de samme kendetegn som før, så møder den nemianske løve, som er kendt fra Herakles' 12 prøvelser. Der er altså et særligt græsk motiv, som vidner om kendskab til de samme historier, som der foregår i Middelhavsområdet.
ligesom i Eichanum har man også fundet søjler, som er, kommer fra den hellenistiske arkitektur, som bl.a. den her. Og igen er der tale om en korintisk kapital på en søjle, men det her område, der har grækerne så valgt at lade sig inspirere af inderne. Og figuren her i midten forestiller Buddha. Og det bliver vældig interessant at se med de næste billeder, fordi at grækerne i det her område, på trods af at de holdt lidt fast i deres gamle kultur, og også stadig brugte deres gamle sprog, så blev de buddhister. Hvilket bliver ophavet til en særlig retning, der bliver for græko-buddhisme, som kommer til at få en ret stor indflydelse på buddhismens udvikling senere hen. Inden for buddhisme laver man det, der hedder stupaer, som er en slags gravhøje, hvor buddhister kommer for at bede til Buddha. Og grækerne grundlagde byen Sirkap i det, der nu er det nordlige Pakistan. Og da de konverterede til buddhisme, begyndte de selvfølgelig også at efterligne de andre buddhisters arkitektur. Så de begyndte også at lave stupaer, men de så lidt anderledes ud end de normale høje eller spidser, som man ser det i Indien og Østasien. De kom til at se sådan her ud i stedet her. Det er den såkaldte dobbelthovede ørnestupa, som er fundet i det nordlige Pakistan. Og det ligner en bygning, men den er altså ikke mere end 1,5 meter høj, så man går ikke ind i det her noget sted. Men noget, der er specielt, er dels, at det er en flad høj. Den er ikke rund, eller har nogen spidser. Og den er udsmykket med korintiske pilastre. Det er ikke det, der hedder søjler, men det er reliefer, der er skåret ind i stenene. Og der har man altså valgt at tage nogle træk fra en hellenistisk kunstretning, som man også ser andre steder. Og det, som er lidt interessant, er, at der er lavet reliefer, der forestiller tre forskellige templer. Og en af dem er faktisk lavet efter de normale søjletempler, som man ser det i den autonomie. Og relieferne, mener jeg, fortæller rigtig meget om de mennesker, der har levet i området, og hvilken kultur de har valgt at udtrykke til. Og man finder ret ofte på de buddhistiske helligdomme i det her område hellenistiske reliefer, som man også ser det på de her. Og som sagt, relieferne viser nogle scener fra livet i det her område, og nogle af dem bliver så mere og mere religiøse i deres udtryk. Ret ofte så viser de scener fra Dionysos-fester, som man kan synes er lidt sjovt. Men på de her reliefer har man valgt at lave nogle særlige skel, som viser noget om de forskellige typer mennesker, vi er med at gøre. Det er ikke bare en blandet brudeskare, men der er altså kunstneren har gjort noget ud af at fortælle noget om, hvem der er hvem. På det øverste relief, det skal lige siges, de her er fundet samme sted. Så der er en idé i de her distinktioner. Men mændene her går i græske klæder. Der er en, der går i en slags toga, græsk hedder Himation, og ham ved siden af går i den græske tunika, en hiton. Ligesom at kvinderne også går i kjoler, som man også kender det fra den græsk-romerske verden. Normalt så bærer de amforaer, altså vinbeholdere, men i lige det her relief, der har de altså valgt at holde på lotusblomstret, som er et hindu- og buddhist symbol primært i det her område. Men det øverste relief forestiller altså noget, som vi genkender som grækere. Og lige her, der er enderne brækket af, men de har også haft korintiske pilastre. Så der er altså nogle særlige træk, som afslører noget om kulturen i området. Men de her mennesker hernede er ikke grækere. De er i stedet blevet lagt med langærmede tunikaer og bukser. Og grækere og romere gik ikke med bukser. Det var de meget insisterende på. Det var noget, barbarerne gjorde. Og i oldgræsk ikonografi, der bliver barbarerne altid differentieret i med bukser, modsat grækerne, der går med bare ben. Så der er altså gjort noget. Der er en idé i det her med, at
afbilde folk med forskellige slags tøj. Og nu vender jeg så tilbage til Buddha. For i det her område opstår der en særlig tradition i at lave stående Buddha-figurer. Og de ser altså sådan her ud. Og dem er der lavet rigtig mange af. Og de er anderledes i forhold til kunsten, der findes i Indien. Og de følger nogle andre kunstneriske idealer, som minder mere om dem, man finder i den græsk-romerske verden længere vestpå. Man kan fx nævne, at figuren her er ikke statisk. Han står ikke lige ret op, men han er ikke et sted i bevægelse. Det kan man bl.a. se ved, at han står i kontrapostur ved, at de ene knæ er bøjet frem. Samtidig så har man også gjort meget ud af at hugge hans tøj ud af stenen. Tøjet er en selvstændig del af figuren, hvor det i de indiske kopier af de her, der er tøjet lavet ved streger i kroppen, men er ikke hugget ud i sig selv. Og det minder meget mere om de hellenistiske statuer, man finder i samme periode. Og de græske stater i det her område eksisterede i ca. 200 år, før de blev væltet af nogle andre. Det vil sige omkring år 0 i det første århundrede. Der er der ikke længere nogen græske hersker i det her område. Men alligevel bliver man ved med at lave de her figurer helt op til det omkring 400. Og man holder fast i nogle særlige idealer, som man ellers ikke ser det andre steder i det her område. Og man kan se på samme måde, som man så de relieferne, så bærer han den græske toga. Ligesom at der også er nogen, der har påpeget, at glorien er det tidspunkt et nyt fænomen i den indiske kunstverden, hvor det den græske og den græsk-romerske verden har været det i meget lang tid på det tidspunkt, som illustrerer, at personen er mere end menneske. Forskellen på den her type statuer, de indiske statuer, er også, at man har gjort noget ud af realismen, at han skal ligne et menneske. Men glorien fremviser ham alligevel som værende noget særligt. Og det er også en tendens, man ser i den vestlige del af den hellenistiske verden, at man laver kongebilleder af personer, der helt klart er mennesker, men alligevel er guddommeligt gjort. Og det er der så nogen, der har postuleret, at den Buddha-figur, der opstår i den vestlige Indien, er præget af grækernes forståelse af, at fyrsten, der bliver Gud. Må jeg tale lidt hurtigere, end jeg skulle? Jeg tager bare mere for lige at runde af, så vil jeg gerne vise en mønt. For meget af det arkeologiske materiale, man har på det her, er ikke byerne, men i stedet nogle kolossale mængder af guld- og sølvmønter. Og de hellenistiske mønter så sådan her ud. Ikke sådan der. I Alexander den Stores tid, der standardiserede han, baseret på den athenske drakma, standardiserede han mønterne, hvor han på den ene side lavede et portræt af sig selv, og på den anden side havde en gudefigur med en tekst, der fortalte noget om, hvem han var. Og det er en stil, som alle hans efterfølgere valgte at kopiere. Og som man kan se her, så bærer han den her konge et diadem, som Alexander, han gik ikke med store konger, som man ser det i dag, men han gik bare med et helt almindeligt diadem, som satte håret op i en knold. Og det er også noget, som hans efterfølgere valgte at kopiere. De ville gerne se sig selv ligesom ham. Og på bagsiden var der som sagt et gudebillede. Men ham her, han er ikke græker overhovedet. Det her forestiller den partiske konge Mithridates, som regerede i Iran. Og han var om nogen grækernes ærkefjende. Og under hans ledelse, der fik parterne udstødt grækerne fra Iran for altid. Og meget af hans oprindelige propaganda mod grækerne fremriver klart, at han er iraner frem for grækere. Men alligevel, da grækerne ikke længere regerer området, så kopierer han deres symbolik. Så man kan se,
Han har valgt en græsk gud. På bagsiden Herakles. Nøgen atletisk figur med en kølle i hånden. Han bruger det græske sprog. Basilios Basilion. Kongernes konge. Og lige for en sjov bemærkning, så har man også valgt at kalde sig selv for Philhellenos. Fra æggernes ven. Som en sjov bemærkning. Det er en tendens, man ser i hele det område, hvor grækerne regerede fra Alexanders tid og frem til år 0. Og helt op i det andet århundrede, der bliver efterfølgerkongerne ved med at stile sig selv på den her måde. Med det græske sprog og græsk symbolik og med græske guder. Grækerne konverterede som sagt til buddhismen, men de græske guder overlevede meget længe i det område også. Så når man ser Buddha-figurer fra Afghanistan fra det 4. og 5. århundrede, så er Buddha ofte flankeret af Herakles som beskytteren, hvor Trapani er blevet udstødt til fordel for en fremmed gud. På et tidspunkt så holder den her indflydelse op. Det græske sprog bliver smidt ud, man fortsætter med at bruge skriften, men til andre sprog, ligesom at guderne også dør ud meget hurtigt i løbet af det andet og tredje århundrede. Men, som sagt, i hele det græske, det hellenistiske område, er der en tendens, man overtager grækernes symboler, og man bliver ved med at bruge det græske sprog, at man skal fortælle andre mennesker, hvem man var. Jeg kan vel bare minde om en tekst, I med garanti har læst, som faktisk handler om grækernes konversion til buddhismen. Melinda Pagna, som denne vidunderlige tekst, som jo altså ikke er kanonisk, men meget, meget lækkert didaktisk. Hver gang, at Melinda har, som jo er Menander, altså et græsk navn, græsk konge, hver gang han har spurgt Nagasena om noget, så svarer Nagasena, så siger kongen, er værdig Nagasena, du er en dygtig mand. Hvis ikke I kan huske andet fra teksten, kan I formentlig huske lige præcis den sætning. Ham havde vi ikke på første år hos mig. Nå. Det er rigtigt. Menander bliver en ret vigtig figur i indisk buddhisme. Og jeg vil godt sige, at har været meget, meget sjovt at sidde og få, hvad skal vi sige, hans verden. Ikke? Det er jo det, du har givet os. Det er jo sådan set, hvor kommer han fra? Hvad er det for noget? Hvorfor dukker der en græsk konge op midt i en buddhistisk tekst? Ikke? Det synes jeg virkelig har været meget, meget spændende. Ja, tak for foredraget. Stort tillykke, Simon. Jeg kunne godt tænke mig at høre, den her synkretisme, kan du sige noget om rødderne til, altså sådan politisk, social, økonomisk, hvad det måtte være, og hvis du kan, hvad er grundene til, at der kommer den her befrugtning eller gensidig indflydelse på de her to traditioner? Altså er det grækerne, som er ude på et eller andet i forhold til lokalbefolkningen og slaverne, eller er det omvendt, eller bliver de presset til det? Hvordan? Altså der er, som det kunne være spændende at sætte det op mod moderne tid i Afghanistan. Altså hvorfor er det, at det er så svært at komme inden for dørene? Der er mange moderne historikere, der har tænkt på det spørgsmål også, hvor man har tænkt, at de grækere, der bosatte sig i Afghanistan, Tajikistan og Uzbekistan, har været mænd. Stort set alle sammen. Der kom ikke sådan familier helt derude i randområderne, for alle byerne har rødder i militære installationer. Så det har været gamle eller invalide mænd, der blev efterladt der oprindeligt, og senere er der så også kommet lejesoldater derude. Så de her mænd har dannet familier med de lokale. Det vil være en god måde at forklare, hvordan at grækere i det område kunne have så nemt flere hundrede år i det område, hvor man kan se, at russerne kunne ikke engang holde Afghanistan i 10 år, og de var nødt til at forlade. Men hvis man bosætter sig der, gifter sig ind og overtager religionen, så har man en fod inden for dørene, og man slås ikke med svigerfar, som kan en historie lave. Men det var så også det, vi så i den sidste præsentation med russerne. Der var ikke nogen problemer med dem, når de blev muslimer og fik en kone og børn. De andre halsede. Og med Indien, at vi er jo
meget, meget langt væk fra en rekrutteringsbase, at i Egypten og Syrien, der kunne grækere fra Athen og Korinth, de kunne stadigvæk blive rekrutteret til hærene eller få en jordlod i Egypten. Det kunne man ikke i Afghanistan eller Indien. Så de har været meget få. Så der har måske været en mulighed til at sige, vi blander os. Så giver man og tager. Det synes jeg faktisk var ret interessant. Jeg har selv nogle gange tænkt på, hvordan den der sympatisme, den egentlig foregik. Så nu har jeg jo fået et svar, at bygge videre, når jeg skal undervise på første år. Men jeg tænkte lidt på det der, du sagde med barbarer. Det ligger måske lidt op af det her. Hvordan kan man egentlig se, at de ændrer syn på sig selv i forhold til de andre? Er det den her sympatisme, eller kan man se det på andre måder? Mønterne afslører noget i det her tilfælde, at Alexander den Store, han stilede sig selv som værende en slags Herakles come again. Ved at udover at have sit kongediadem, så gik han også med en løveskalp. Som en særlig reference til myten om den nemeanske løve, der blev slagt ud og sidde sådan. Men grækerne, der kom også på, tog en elefantskalp. Godt nok lige ved størrelse. Men at de begyndte... Nu har jeg lige påstået, at barbarerne overtog hellenistiske symboler. Men man ser også i det etniske område, at de begynder at lave nogle referencer til noget inderne kunne forstå. Det er en måde, man kan se skiftet. Ligesom at de også begynder at ikke kun at have græsk, men også at have prækrit inskription sammen med dem. Ja. Okay. Ja, men... Hvis ikke der er flere spørgsmål, jo, det er der. Ja. Jeg bryder mig selv ikke om synkretismebegrebet i den her samling egentlig, altså, fordi der er jo ikke noget i buddhismen, som gør, at man ikke sagtens skal have græske guder. Der er jo ikke noget negativt omkring det. Gud kan være alle mulige guder i buddhismen. De befinder sig jo bare inde i samsara, ikke? Altså, det er jo sådan set fuldstændig uproblematisk. Så vil jeg sige, at Herakles bliver jo valgt blandt andet, fordi han er mediator, ikke? Han er sådan en, man kan bruge som menneske, der skal på toilettet og den slags ting, og samtidig gerne vil tilbede som Gud, ikke? Fordi han ligesom ligger i det spændingsfelt. Det giver jo god mening. Og så vil jeg spørge den sidste ting. Sagde du virkelig, at der var et amfiteater, altså et rundt et, i den der video, må det være lidt af de få i den græske verden. Jeg kender amfiteater som et romersk fænomen. Ikke som et, det kan godt være, at jeg lige har brugt det forkert til. Okay, der, så det er bare, eller ikke bare, men altså et kæmpe teater? Ja. Okay, det vil jeg ikke. Men altså ikke som dem, du så i Rom, men som dem, du ser i Tyrkiet. Glimmer, godt nok. Ja. Altså, det skal ikke skille sig. Men jeg vil bare være helt sikker, fordi ellers ville det være sådan lidt spændende. Ja, ellers ville det være meget, meget mærkeligt. Men fint, undskyld, det var bare sådan, det var ikke for at være... Det var ikke for at være, nej, nej.